Vi er ved at gå ned. Jeg begynder bare baglæns. Det har ikke været så godt. Nej, der er godt nok langt. Den er sgu høj nok. Ham der er det med tæt på Djurs Sommerland, man. Han bor næsten i og det skal da helt. Ej, det er bare det, far. Ja. Åh, nej. Nej, det er ikke så slemt her. Det er ikke så slemt her. Det kommer lige til sidst. Det er en god plads her. Det var ikke så slemt.